Mit navn er Karin Lykke. Jeg er billedkunstner, og jeg er allermest inspireret af naturen og naturen i det nordatlantiske. Jeg befinder mig allerbedst, når jeg er i et åbent landskab, hvor der er langt til horisonten og vidt udsyn. Jeg samler på naturindtryk og objekter, vilde fugle og vilde planter i naturen. Jeg bearbejder de her indtryk og fund i mit værksted og arbejder på at formidle stemning og nærstudier af det, jeg har set og oplevet i naturen. Jeg arbejder mest på papir med en masse vand og flydende tus, akvarelpigmenter. Og jeg holder meget af at arbejde på store formater, hvor jeg bruger tyngdekraften til at fordele vand og pigmenter. Jeg eksperimenterer også meget i mit arbejde. Jeg bruger forskellige grafiske trykteknikker. Jeg eksperimenterer med brug af cyanotypi som en form for naturdokumentation af fjer og planter, jeg har fundet i naturen. Og jeg arbejder også med dekorering af keramik, så jeg har forskellige teknikker og veje til at afbilde de samme motiver. Jeg befinder mig allerbedst, når jeg er i den vilde natur. Jeg har besøgt flere gletsjere især i Island, og har registreret, hvor hurtigt de afsmelter. Og jeg har siden 2016 arbejdet med et tema omkring global opvarmning og klimaproblematikker. Melting away. Når jeg er i naturen, så holder jeg meget af at sidde med min skitsebog og nedfælde de her umiddelbare indtryk i rå skitser, som så efterfølgende bliver til større værker.